Mit navn er Sten Tidemand. Jeg er rektor på Folkeuniversitetet, og jeg har glædet mig til at snakke med Ole Lauritsen, som forsker i sprog og specielt meget i læringsstile. Dem af jer, der har været her, de har også oplevet, at det blev sådan lidt afslappet, tilbagelænet, hyggelig samtale, hvor der selvfølgelig er meget fokus på forskeren og det, forskeren arbejder med til daglig, men i lige så høj grad den passion, som forskeren har for det felt, som man nu bruger. Når jeg taler med jer, så bruger jeg jo meget mere end de almindelige 37 timer om ugen på det her. Det er virkelig en passion for mange. Ole, rigtig hjertelig velkommen til. Mange tak. Vi har besøg af dig, Ole Lauritsen, som jo er forsker på Aarhus Universitet og har beskæftiget sig rigtig meget med læringsstile. Og kunne du kort fortælle om, hvad læringsstile er for noget, og hvad din forskning har vist? Ja. For dem, der ikke kender til det. Ja. Læringsstile er en af de måder, man kan beskrive på, hvad der egentlig foregår, når man lærer. Det vil sige, at læringsstilene beskriver ikke alting til bunds, bevar mig vel. Men læringsstilene har fat i nogle elementer, som vi alle sammen har i os, og som er i sving, når vi sætter os ned og skal lære, skal blive klogere, skal kunne huske, skal kunne bruge. Det er nogle helt basale og banale ting, vi har fat i, og det gør ikke noget. Fordi alle mennesker er altså underkastet det at lære, og hvor er det dejligt, der er en gang med, at man er noget i den branche, som er til at forstå og til at bruge i praksis. For læringsteori bevæger sig tit heroppe, og så må man spørge, Gud ved, om det nogensinde kommer ud over skrivebordskanten. Kan du være konkret? Altså, ja. Hvad er det for nogle stile, vi har? Det ligger inden for mange forskellige områder, men noget, som alle umiddelbart vil kunne nikke genkendende til, er det, at vi jo altså har nogle sanser, som vi sætter i sving, når vi skal lære. Og inden for som det klassiske universitet, der er det læs og lyt, og specielt i ikke mindst tidligere tid, lyt. Nu er der bare det ved det, at det er altså ikke alle mennesker, der lærer lige godt ved at lytte. Det er faktisk forbløffende få, og det er forbløffende få mænd. Det er ikke så rart. Og det betyder jo så også, at man skal vide noget om, hvad der så er godt for en, sådan at man kan sætte nogle andre strategier i gang, når man nu engang imellem, eller rettere sagt ret ofte, bliver udsat for at skulle lære på måder, som egentlig ikke er så gode for en. Man skal lære at bruge sit syn. Man skal lære at bruge sin krop. Man skal lære at snakke med selv. Det er faktisk de sanser, der arbejdes med. Man skal lære, når man skal sætte sig ind i nyt stof, hvordan man nu skal gå til den. Skal man tage bogen og starte på side 1, sådan som formentlig både du og jeg gjorde i sin tid, og læse 50 sider og konstatere, at man ikke fattede et klap, og ens karriere var stødt på grund? Eller skal man gå anderledes til bidet, som jeg selv gør, det kommer vi nok ind på, tage nogle overblik først, få nogle forforståelser, nogle idéer om, hvad det hele er for noget, og så gå til detaljerne bagefter. Skal man have musik i baggrunden? Skal man sidde i bodega-lys? Skal man have lov til at kæfte op, hver gang nogen kommer med et forslag? Skal man sidde alene? Skal man være flere sammen? I kan nok høre, at det er ting, som alle kan ikke genkende det til. Men fidusen er altså, at vi er sat ind i et system, som muligvis nok skal udvides eller måske skæres i. Men grundlæggende har vi nogle ting, som alle læringsteoretikere vil sige, ja, jo, det er rigtigt nok. Vi skal tænke disse her ting ind i vores læringstanker. Men hvis du nu går ind, nu siger du, at der er mange forskellige måder at lære på, men hvis man går ind i en undervisningssituation i gymnasiet eller på de videregående uddannelser, og folk sidder og multitasker, de er lige lidt på sporten, og de er lidt på Facebook, og de chatter med nogle andre. Kan der overhovedet foregå læring i sådan et rum? Det kan der godt, og det hænder. Men jeg vil også sige, at den adfærd, som teknologien jo har bragt til os, nok ikke er særlig god for de fleste. Nu er der det ved det, at mange studerende jo så tror, at vi slet ikke er klar over, at der foregår alt muligt andet, når vi står dernede foran 300 mennesker. Og det skyldes, at mange studerende ikke kender det glimrende begreb Facebook-ansigtet. Hvis man har sådan en flok studerende over på sig, som fra næsen og ned efter er lyseblå, så ved man, hvad der foregår. Og det er så sjovt at sige det til dem og pege dem ud. Men der er faktisk mange, som kan det der med at koble fra, lige tage noget andet, gå tilbage til det, de sidder med, gå tilbage igen. Og det kan jeg selv, og for mig er det en nødvendighed, men for andre er det altså en belastning uden lige. Og der vil jeg sige, at dem, der sidder multitasker i et auditorium, og måske ser sport eller det, der er værre, de forstyrrer de omkringsiddende i sindssyg grad. Så jeg plejer at sige, at hvis nogen skal se Facebook eller andet, som er værre, så foregår det op bagi, og ellers bliver de slået ihjel. Kort og godt. Og så flytter folk sig altså generelt, eller også lader de være med at gå på Facebook, og det er jo også en fordel. Men det, man så skal passe på med, er ikke med det samme at tro, at fordi folk ikke gjorde, som man gjorde, da for eksempel jeg gik i skole, så er de per definition umulige, dumme og ude af stand til at lære, eller uinteresserede.
Fordi folks adfærd i læringsrummet er dybt forskellige, og meget af det, som vi sådan anser for at være mærkeligt, er måske i virkeligheden et udtryk for den højeste koncentration. Og der er det godt at vide noget om læringsstilene, fordi det kan give lidt ro på, når man har en eller anden afvigende adfærd derude i rummet. Det vil sige, at læringsstil er fuldstændig individuelle fra ja. Person til person? Ja, det er de fuldstændig. Er der sådan, hvor mange taler vi om? Er der 4 forskellige typer? Ja, der er 20 forskellige 20 elementer forskellige. I den model, jeg arbejder med, og så er der nogle af dem, som er underopdelt. Så alt i alt kan man komme op på 28 variable. Så det er et ret stort felt, og da alle mennesker jo er forskellige, så er det klart, at en underviser ikke på nogen måde kan tilgodese hele banden. Hvis du nu skal koge det der ned i en marketerning og så sige, hvad er rådet til dem, der gerne vil lave god undervisning? Det er... Hvad skal der til? Ja, altså, der vil jeg egentlig slet ikke tage afsæt i læringsstilen. Det vil jeg bare have i bagagen som et redskab til at forstå og til at tilrettelægge min undervisning med, og måske også foretage nogle små ændringer undervejs. Det helt afgørende i undervisning er, at man får folk gjort aktive. Får fat i folk, får folk givet mulighed for at reflektere, få snakket lidt sammen, få brugt den viden, de sådan begynder at få fat i, få bygget op her og nu. Det er alfa og omega, og det er god undervisning. Men er så ikke problemet, at vi på mange måder, når man kigger ud af uddannelsessystemerne, arbejder med en eller anden form for one size fits all? Ja. Altså det er den samme model, vi lægger ned under undervisningen. Ja. Og det er jo skrækkeligt. Det er envejskommunikationen, og specielt på universitetet er det jo meget ofte forelæsninger. Læreren står 45 minutter, samtidig 55, fordi der er jo så meget, man skal have sagt og skide der med pausen. Og folk sidder så og lytter. Og det dur simpelthen ikke. Det gør det ikke. Og det er jo i virkeligheden et skrab ud for historien, fordi da universiteterne blev etableret i renæssancen, der var der ikke andre muligheder. Det var så som så med bøger. Folk kunne måske dårligt nok skrive i mange tilfælde, og havde i hvert fald ikke remedierne til at gøre det med. Så der var kun en vej frem. Lyt, lyt. Men der er jo sket meget siden da, og blandt andet ved man også meget mere om, hvordan folk lærer. Og dem, vi jo har på universiteterne i dag, er jo ikke mere eliten, og godt det samme da. Eliten vil altid kunne tilpasse sig. Eliten er måske opdraget til at sætte sig ned og lytte. Men de mange nye mennesker, vi får ind, skal have det på en anden måde og med en anden ske. Så one size fits all, den går altid ikke. Er der en lydhørhed over for nye måder at formidle på en ny... Altså fokus, højere grad fokus på pædagogikken på de videregående uddannelser? Ja, det breder sig efterhånden, og godt det samme. Det er selvfølgelig svært for sådan nogle gamle dinosaurer som min kone og mig. Vi er jo så meget fast forankret i den, eller var meget fast forankret i den måde, vi synes tingene skulle være på, indtil vi så lyset her for efterhånden nogle årtier siden. Men mange gange har man jo egentlig synes, det fungerede godt for en selv, og hvis ikke de studerende kunne følge samme mønster, så var det deres problem. Men nu viser det sig altså rent faktisk, at der med de nye generationer, der bliver ansat, kommer en helt, helt anden holdning til det at lære. Og vi har på Aarhus Universitet, det som hedder et adjunktpædagogikum. Og det er så adjunkter, som skal igennem et undervisningsforløb. 150 timer, det er meget. Og de skal skrive portfolioer, og de skal lave opgaver, der er ingen ende på glæderne. Og der kan vi altså mærke, at det her optager dem. Og det er ikke bare optager dem, den der rejsesfulde politikerforstand. Men det er virkelig noget, som de brænder for. Og det er noget, som de virkelig gerne vil. Og de gør virkelig en god indsats. 95% af dem. Så det er meget, meget, meget stimulerende. Så man kan sige, at der er blevet kommet meget større fokus på læringsdimensioner, på den pædagogiske dimension i undervisningen på universiteterne. Ja. Så der er en chance for, at vi på et eller andet tidspunkt bliver verdensmester i uddannelse? Jamen det bliver vi forhåbentlig meget snart. Det satser vi da benhårdt på, i hvert fald på mit hovedområde. Vi har en meget, meget lydhørt dekanat, som ikke er spor bange for at ofre penge på det her, for det koster. Og det er ikke bare det sædvanlige at sende flere penge. Det koster altså penge at holde kurser, at tage folk ud af undervisningen for at komme hen og høre på os, at få teknologien op på den standard, hvor den skal være, for at man virkelig kan bruge den effektivt. Jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke med den fortsatte bestræbelse på at gøre undervisningen endnu bedre. Tak fordi du kom, og tak fordi du delte din viden med os. Tak til Ole Lauritsen. Tak.